Velkommen til. Det er tid til at falde lidt ned. Læn dig tilbage og luk øjnene, så tager vi en pause sammen. Nu skal du høre det meste af fodboldlovens paragraf 1, 2025 til 2026. Fodboldlovens paragrafer. Paragraf 1. Banen. 1. Underlag. Underlaget skal være enten udelukkende naturligt, eller, hvis turneringsreglementet tillader det, udelukkende kunstigt, medmindre turneringsreglementet tillader en integreret kombination af kunstigt og naturligt materiale, hybrid. En kunstbane skal være grøn. Hvis internationale turneringskampe mellem klub eller landshold tilknyttet FIFA afvikles på kunstigt underlag, skal dette opfylde kravene i The FIFA Quality Program for Football Turf, medmindre IFAB har givet særlig dispensation. 1.2. Afmærkning. Banen skal være rektangulær og afmærket med ubrudte linjer, som ikke må være til fare. Disse linjer hører med til de felter, de afgrænser. Kun de afmærkninger, som er defineret i paragraf 1, må afmærkes på banen. Kunstmateriale kan anvendes til afmærkninger på naturligt underlag, hvis det ikke er farligt. De 2 lange grænselinjer kaldes sidelinjer. De 2 korte grænselinjer kaldes mållinjer. Banen deles i 2 halvdele af en midterlinje, som forener midtpunkterne af de 2 sidelinjer. Midt på denne linje markeres banens centrum, og fra dette afsættes en cirkel med radius 9,15 meter. Der kan afsættes et mærke uden for banen, vinkelret på mållinjen og sidelinjen 9,15 meter fra hjørnefeltet. Alle linjer skal have samme bredde, maksimalt 12 cm. Mållinjen skal have samme bredde som målstængerne og overligger. På kunstbaner er andre afmærkninger tilladt, forudsat at de har en anden farve og klart adskiller sig fra fodboldbanens afmærkninger. En spiller, som laver uautoriserede afmærkninger på banen, skal advares for usportslig opførsel. Hvis dommeren opdager dette, mens bolden er i spil, skal spilleren advares, når bolden går ud af spil. 1.3. Dimensioner. Sidelinjen skal være længere end mållinjen. Længde sidelinjen minimum 90 meter og maksimum 120 meter. Bredde mållinjen minimum 45 meter og maksimum 90 meter. 1.4. Dimensioner for internationale kampe. Længde sidelinjen minimum 100 meter og maksimum 110 meter. Bredde mållinjen minimum 64 meter og maksimum 75 meter. Et turneringsreglement kan nærmere fastsætte længden på mållinjen og sidelinjen inden for ovennævnte grænser. 1.5. Målfeltet. 2 linjer afmærkes vinkelret på mållinjen 5,50 meter fra indersiden af hver målstang. Disse linjer er 5,50 meter lange og forbindes med en linje parallelt med mållinjen. Området, som afgrænses af disse linjer og mållinjen, kaldes målfeltet. 1.6. Straffesparksfeltet. 2 linjer afsættes vinkelret på mållinjen 16,50 meter fra indersiden af hver målstang. Disse linjer er 16,50 meter lange og forbindes med en linje parallelt med mållinjen. Området, som afgrænses af disse linjer og mållinjen, kaldes straffesparksfeltet. I hvert straffesparksfelt afsættes et straffesparksmærke ud for midten af målet og 11 meter fra mållinjen. Fra hvert straffesparksmærke afsættes en cirkelbue med radius
9,15 meter uden for straffesparksfeltet. 1-7 hjørnefeltet. Fra hvert hjørneflag afsættes på banen en kvartcirkel med radius 1 meter. Alle afstande måles fra linjernes yderside, eftersom linjerne hører med til de felter, som de afgrænser. Straffesparksmærket måles fra mærkets centrum til mållinjens bagkant. 1-8 hjørneflagene. I hvert hjørne placeres et hjørneflag som en mindst 1,50 meter høj stang med et flag. Toppen af flagstangen må ikke være tilspidset. Der kan placeres flag ud fra hver side af midterlinjen. Flaget skal være mindst 1 meter fra sidelinjen. 1-9. Det tekniske område. Det tekniske område vedrører kampe, som spilles på et stadion med en udskiftningsboks eller bænk til officials, reserver og udskiftede spillere, som beskrevet nedenfor. Det tekniske område strækker sig 1 meter fra hver side af udskiftningsboksen, bænken og frem mod sidelinjen, dog ikke nærmere end 1 meter fra det. Området bør afmærkes fysisk. Turneringsreglementet fastsætter, hvor mange personer, der må opholde sig i det tekniske område. Personerne med adgang til det tekniske område skal udpeges inden kampen i overensstemmelse med turneringsreglementet, skal udvise ansvarlig opførsel, skal forblive inden for det tekniske område undtagen i specielle tilfælde efter dommerens tilladelse, f.eks. i forbindelse med tilsyn af en skadet spiller. Kun én person ad gangen har ret til at give taktisk vejledning under kampen fra det tekniske område. 1-10. Målene. Målene placeres midt på hver mållinje. De består af 2 lodrette stænger, placeret lige langt fra hvert hjørneflag og forbundet med en vandret overligger. Målstænger og overligger skal være lavet af godkendt materiale og må ikke være til fare for spillerne. Begge mål skal være af samme form, enten kvadratisk, rektangulær, rund eller elliptisk, eller en kombination heraf. Det anbefales, at alle mål, som anvendes i en officiel turnering under FIFA eller kontinentalforbundene overholder The FIFA Quality Program for fodboldmål. Den indvendige afstand mellem målstængerne er 7,32 meter, og afstanden fra underkanten af overliggeren til jorden er 2,44 meter. Både målstænger og overligger skal være hvide og have samme bredde og dybde, som ikke må overskride 12 cm. Hvis en overligger kommer ud af position eller knækker, skal spillet standses, indtil den er blevet erstattet eller repareret. Kan den ikke repareres, må kampen afbrydes. Et reb eller andet bøjeligt eller farligt materiale kan ikke erstatte overliggeren. Spillet genoptages ved, at dommeren lader bolden falde. Eventuelle net skal fastgøres forsvarligt til målene og jorden. De må ikke begrænse keeperens bevægelsesfrihed. Sikkerhed. Målene herunder også transportable mål skal være fast forankret til jorden. Det var det meste af fodboldlovens paragraf 1. Jeg håber, du fik slappet lidt af.